Bare lige igen. Det er langt. Ja. Fuck, dit hår er begyndt at blive langt, Tigge. Ja, det er så. De er naughty boy. Sat med møs. Jeg tager lige herfra. Fuck, det er så sjovt, det ser ud. Jeg kan bare ikke komme op. Må jeg lægge det op på Facebook? Hvor må jeg lægge det op på Facebook? Okay. Jeg ved op. Nu er du bare færdig. Rig nu. Bum! Må vi lige se din muskelmave der? Prøv lige at lade være med at spænde så. Okay. Må jeg se din mave så? God. Fuck, dit hår langt. Dit hår. Hvad du skal have i rundt. Ja. Jeg føler mig helt i rumskæv. Rumskæv? Ja. Ja. Må vi se din trøje? Må vi se din trøje? Vent om. Du er smart.